velkommen til Lumos Deluxe Resort & Spa. Hotellet passer perfekt til familien, der gerne vil lidt væk og bo på et luksushotel, der ligger lidt ude for Alanya. Hotellet ligger i Marmutla, der er forstad til Alanya, der ligger ca. 9 km ude fra Alanya centrum. Hotellet blev bygget her i foråret 2016 og er et 5-stjernet Ultra All Inclusive Hotel. Hotellet har et væld af aktiviteter, såsom tennisbane, fitness, beachvolley og bordtennis. Stranden ligger ca. 100 meter fra hotellet. Her findes en snackbar, og der er mulighed for at låne strandhåndklæde. Rummene er lyse og moderne indrettet og udrustet med de mest anvendelige ting, som f.eks. aircondition, tv, wifi og vejr og safetybox. Lumos kan nyde af deres Ultra All Inclusive koncept, som indebærer, at de har morgenmad, frokost og middag samt snacks og drikkelse inkluderet i prisen. Passer perfekt til familien, som gerne vil nyde en ferie i luksus omgivelser med en masse aktiviteter eller ren afslapning lidt ud fra Alanya.